Det plastik, vi finder i naturen, kan plastikket bingorti dami ugiuni rulikani untritilikani leunit a hortinia sarisarput. Nogle af vores undersøgelser... Mala muit misi søge figinet rinni plastikken ikke nærmere rikkajut darput. Plastikket lo ila et ima at tiki sarput. Alla et umaner i damak gørsluget timan ikke nartarlutik. We deliberately go multiple times. Because as you can imagine with these rocks here, a lot of it is stuck underneath rocks and you will not see it. I de her undersøgelser indsamler vi affald på... Berettarfinden i Bingersund i Nome, generer Mille Ogiumut, Marslorjarslu, der plastikken i Katarsisar på Gud. Remoulade. Ja, ja. Og der er meget af det, man kan genkende. Det meste af det affald, vi finder... Erkakket er Marslander Bartat, nu net tinder Susarput, der sagde sig om ikke Sudavand i Bogui, hvor man går i død, Patronislu Bogui. Børretsigislu da, i det som også er relativt vugt.